Yes. Kører vi bare? Ja, du spiller. Hvem kan egentlig bruge mig, når jeg har et handicap? Det kan da ikke passe, for du sidder ikke og banker hovedet i en væg. Eller du er da ikke ligesom Rain Man. Nogle gange er det lidt svært at leve med den sygdom, men... Nu kan jeg ikke blive landmand, og jeg kan ikke blive alt det, som jeg nu har drømt om. Så derfor så gik jeg til Gud og bad om Gud. Det her må du godt hjælpe mig med. Jeg føler mig lidt fortabt og siger, ej mand, og lige mig Gud. Det er i orden, at man nogle gange er vred, også på Gud. Jeg kan vide, om jeg kan vende det til noget, jeg kan bruge som et værktøj. Der står så ej, og så er der et hjerte, og så music. Woohoo! Yeah!